sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en Q&A. I har Stillet os nogle spørgsmål, som vi lige vil svare på nu. Jeg starter. Hvis du kunne have en superkraft, hvad for en vil du så vælge? Teleportere. Hvis jeg må vælge 3, så skulle det være teleportere til ting, eller teleportere ting frem, gå flyve, og altså kunne gå på vand. Jeg ved det ikke. Og mine 3, det er kunne læse andres tanker. Ja, den er også god. Og flyve og teleportere. Så står der, hvis du kunne spise en ret resten af dit liv, hvad ville det så være? Du starter. Det vil jeg ikke. Altså, jeg tænker, at måske French fries. Tortilla-pandekager. Så læser du nummer 3 spørgsmål. Hvad ville du gøre, hvis Du kunne bytte dit liv om til solen i en dag? Hygge mig og bruge nogle penge. Altså, jeg tænker, hvis det så er en millionær person, som har virkelig mange penge, så tænker jeg, at det skulle være, altså, bruge mange penge inde i Aarhus, altså, Bruns Galleri, ja. Og så tænkte jeg også, tage på hotel, spise lækker brunch, ja. Det er nummer 4 spørgsmål. Hvad er den mærkeligste ting, du har gjort for penge? Der er mange. Ja, mange ting. Mærkelige ting, vi har gjort. Ja. Jeg har skulle spise en lavchokolade og alt muligt. Altså, når vi ikke har lavet en video om, har jeg prøvet, hvor jeg var sammen med min mor, og der har min kusine så skrevet, at jeg skulle prøve at spise en melorm. Og så er jeg jo så heldig, at min nabo, han er gartner. Og han er så melorm, og der var jubilæum, 30 års jubilæum ved ham næste dag ved ham. Og så kom jeg til at smage melorm, så gjorde det. Det var virkelig ikke lækkert. Jeg befaler ikke prøve det. Hvad har du? Nogle melorme, de smager faktisk godt. Yeah. Hvis de er tørrede, og der er salt på. Og de er døde. Okay. Hvis du kunne rejse til et hvilket som helst tidspunkt i historien, hvor ville du så tage hen? Altså, hvis det skulle være livshistorien. Det tænker jeg, de mener. Hvis du kunne rejse til hvilket som helst tidspunkt i historien. Hvis det var fra nu og tilbage, så ville jeg nok... Altså, ikke der, hvor en verdenskrig. Det vil jeg ikke. Måske der, hvor... Altså, jeg tænker, at... YouTube startede. Jeg tænker, jeg gerne... Altså, nu er den... Jeg kan godt lide X-Factor. Så der X-Factor startede, så kunne jeg bare se hele resten af mit liv. Jeg er meget stor X-Factor-fan. Ja. Okay, så tager det næste spørgsmål. Det 6. spørgsmål. Hvad er det sjoveste, der er sket for dig i skolen? Den er lidt svær. At der er en af mine veninder, hun har slået en bog i øret på mig i dag. Det var mega sjovt. Og det var sådan en lille bøvs. Ja, at der er en, der havde puttet vand i mit øre. I frikvæs, så gjorde hun bare sådan her. Med en vanddunk ind i mit øre. Det var virkelig sjovt. Og vi fik alle de piger, jeg legede med. Vi fik grineflip. Okay, nummer 7. Hvad er det vildeste, du har prøvet, eller vil prøve? Altså, jeg vil virkelig gerne prøve at hoppe ud fra en faldskærm. Jeg vil gerne prøve bungee jump. Det har jeg prøvet. Det var faktisk virkelig fedt. Det er nok det. Yeah. Og det vildeste, jeg har prøvet, det er nok at tænke sådan en stang i, hvad nu det var, 30 minutter. Okay, nummer 8 spørgsmål. Det læser Hvis du kunne være en karakter i en film eller serie, hvem vil du så være? Altså, jeg kan godt lide Badehotel, og det kan min veninde Siri også. Så nok hende der stuepigen Edith. Ja, og jeg kan godt lide
mor, far og børn. Det er sådan serie, der er på DR. Der er også Så vil jeg- far og børn. Er der også en, der hedder? Ja, det er den, jeg mener. Og den har jeg så set alle af. Og jeg vil helst være ham der Frederik. Altså, jeg har også set Tillykke, I skal have trillinger. Det Den er jeg også. Ja. Og der står også, hvilke dyr vil... Hvad er den mærkeligste drøm, du nogensinde har haft? At jeg fløj, og så lige pludselig væltede ned i min seng. Og Hvad var det sjoveste drøm, eller hvad? Hvad er en mærkeligste drøm? Det er nok, at... Jeg faldt ned i en tornado. Det mærkeligste drøm, det var da jeg var 3 år. Der fik jeg nemlig en mareridt. Jeg drømte om, der var en dinosaur, der åd mig i en mund fuld. Så gik jeg bare ind til min mor og sagde, mor, jeg vil sove for dig. Okay, ja, næste. Yes. Ja, nummer 10, det er det sidste spørgsmål. Hvilke dyr vil du helst have som kæledyr? Hvis der Eller ikke... nej, vi har jo nogle flere spørgsmål. Nå ja, men det var bare lige et som... Der kommer flere i næste Q&A. Vi laver nemlig en del 2. Der er det del 1. Så ja. Der står, hvilke dyr vil du helst? Det er mig, der læser. Hvilke dyr vil du helst have som kæledyr, hvis der ikke var nogen grænser? Det er noget små svært. Synes jeg i hvert fald. Jeg synes ikke, man skal have et farligt kæledyr. Nej, som en krokodil. Ja, som en isbjørn. Ja, jeg har også hørt en fra parallelklassen. Ja. Yndlingsdyr, det var en myresluger. Ja. Det er meget mærkeligt. Ja. Altså, jeg vil helst en hest end i kæledyr. Det er et hus. Nej. Jo. Så vil jeg nok helst have en kat, en hund og 3 hunde. Finder du nogle flere spørgsmål? Ja, det er jo svært at vælge. Ja, nu har jeg bare valgt en. Hvad er din mest pinlige oplevelse? Ej, jeg har en, hvor jeg gerne starte. Ja. Det var, at jeg var i Djurs Sommerland, som vi alle kan prøve. Der var jeg i Djurs Sommerland. Så prøvede jeg piraten. Jeg skreg. Nej, det var ikke piraten. Det var juvelen. Jeg skreg hele vejen. Det var mega pinligt. Jeg dummede mig også virkelig bagefter. Ja, det pinligste, jeg har prøvet, det er at brække mig i klassen. Ej, det kan jeg godt huske. Det var i første. Ja. Der kom der bare. Og lidt rødt drik. Saftevand. Okay, vi tager 2 hver igen. Ligesom jeg gjorde før. Hvis... Jeg har taget 1. Hvis du... Nej, det er mig. Hvis du kunne bytte dit liv med hvilken som helst karakter fra en film, hvem vil det så være? Frederik for far og